Har alle sammen bare vinket til den her... Oh, shit. Har alle sammen bare vinket til den her YouTube, og vi skal synge perfekt, som du er. Sådan det. Ja, jeg har en guitar her. Ja, den må jeg bare synge. Jeg tror, vi er klar. Job, mommy, nu kan du det ikke. Ah! Kan vi lige sige lidt den her lidt ned. Job, mommy, nu kan du det ikke. Jeg var det der, hvor du stik dig og blæmpe. For du fejl, at du mener, du mener, du har. Så vil jeg køre hjem. For at lade spille det perfekte rum. For alt står i vejret, og alt passer sig. Og det du skal forstå, når jeg ser på dig. Tøren i mig. At jeg vil være perfekt i dit spejl. Du skal ikke tænke på det. For det er siden, når jeg ser på dig. Jeg står ned, så du fulde vej. Perfekt som du er. Perfekt som du er sådan det. På fulde vej. Hey, perfekt som du er sådan det. Job, mami, nu går jeg det igen. Går på det, går på det. Har sagt det, fuck, jeg tager mig selv. Og om du til andre kendte, så er det med jer. Må du finde hjem. For et land spiller perfekte rum. For alt står i vand, og alt passer sammen. Det du skal forstå, jeg ser på dig. Til dig en lille. Og jeg vil leve fatte i dit spejl. Du skal ikke tænke på det. For det er siden, når jeg ser på dig. En strømme, tror du fugle. Hvad perfekt som du er. Perfekt som du er sådan der. Tror du fugle, hvad. Men kan jeg nu her. Perfekt som du er sådan der. Oh, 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 oh. Baby, du er perfekt, som du er. Siger det, som det er. Come, baby, come, baby. Og når du lægger sig der, kan man ikke bære med, bære med. Baby, du er perfekt, som du er. Siger det, som det er. Come, baby, come, baby. Og når du lægger sig der, kan man ikke bære med. Du er perfekt, som du er. Og jeg vil være perfekt, det er dit svar. Men du skal ikke tænke på det. For det er siden, når jeg ser på dig. Jeg står i det. Tror du fugle fejl. Perfekt som du er. Perfekt som du er sådan der. Jeg tror du fugle fejl. Men hey, hør nu her. Perfekt som du er sådan der. Oh, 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 oh. Oh, wow, oh, wow. Jeg vil sige tusind tak, fordi I gør som jeg. Vi ses i næste video. Jeg tror, jo, det her det bliver en sådan en episode. Sådan, det er nok blive en serie, det her. Jeg vil begynde på at holde mulige sammen. Men jeg vil prøve at spille til. Nogle gange, noget kan være på telefonen, noget kan være på min guitar. Jeg kan faktisk lige prøve at høre nu, hvis jeg lige kan finde noget engang. Så lige fik jeg noget, der finder noget, I kan stå på. Jeg tænker, hvis jeg stiller her op, og I så er... og I så er her. Skal I, altså, I skal lige se noget engang. Jeg ved, hvor lang tid det lige kommer til at tage. Jeg skal bare lige være klar på det her. Og som jeg det er en, jeg lige har næsten lige øvet på. Det er ikke det, vi skal.
Tusind tak, fordi I godt så med. Vi ses i næste video.